Til den store dag, hva'? Hun skal nok få ham til at bestille noget, ikke Rosa? Jo, men forstår de, det var jo ja, for...
giver dem ikke på den måde. Så bliver de fuldstændig ødelagt. Og så bliver de i hvert fald ikke stærk til at få noget ud af brylluppet i morgen. I nu også forklæder nogen altid for dem til at arbejde så meget. Ja, jeg havde nu ikke tænkt mig at komme med til brylluppet i morgen, forkær. Ikke gå med? Nej. Det vil bare blive genoprivet alle sammen. Ja, nu forstår jeg, hvad det er. Jamen, det var da også rigtig dumt af mig. Jeg tænkte jo slet ikke på deres store sorg. Nej. Det er selvfølgelig meget mere, end man kan holde ud. Ja, det med at se bitten stå deroppe ved alderet og huske på den dag. Åh, oh, nej, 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 sige mere. Jeg kan slet ikke til mig. Nej, det forstår jeg så godt. Det må jeg sige. Åh, hvor er det pænt af dem, Emma. Jo, forstår I, det var jo slet ikke min mening at forstyrre overhovedet. Jeg kom bare så lige frem til at kigge over muren, og så så jeg, at døren stod åben. Og så tænkte jeg, to. Ja, og så er jeg jo lige frem parat til at udkomme. Hvad er det? Ja, altså, jeg har fået soveværelse gjort i stand til ham og hans ven. Ja, nu håber jeg, at I vil få en rart inde hos mig. Jeg er jo ikke sådan vant til, at... Men da de spurgte mig, om jeg kunne have den for en nat, jamen, der vil være naboer, ikke? Og det kan jo også blive veldig dyrt for dem, hvis de skulle have overnatte ned på hotellet. Jeg skal nok sørge for, at de får betalt inden for deres ulejlighed. Åh, Emma, det kunne jeg da ikke drømme om. Det er jo bare det, at nede på hotellet kan de nok så blive 30 kroner mere. Ja. Nu kan vi jo altid se til den tid. Skal jeg give dem morgenværelse? Altså? Ja, det er jo temmelig nødvendigt. Det var jo nærmest derfor, at de skulle bo inde hos dem. For at få morgenværelse? Nej, for hold den væk, så brudgommen ikke ser bruden før brylluppet. Åh, oh, ja, det siger jeg. Peter må ikke se bitten før brylluppet, under nogen omstændigheder. Det betyder ulykke. Det skal du ikke blande dig i. Går det af? Nej, ikke så du ikke vil kunne se det, Emma. Så gnid. Ja, Emma. Men nu håber jeg, at I vil få det rart inde hos mig. Jeg skal gøre mit allerbedste for dem, kan tro. Det skal de ikke være ængstelige for. De er sømænd begge to. Så de er vant til at have det primitivt. Og er det dig, Henry? Ja. Har du husket at tørre fødderne? Ja, ja. Jeg har lige boet ude i entréen i morgen, så jeg vil ikke have du... Nå. Jeg regner med, at du gerne vil have en kop kaffe. Spis det, Daisy, noget. Hvordan har hun det? Er der ikke sket noget endnu? Jeg så ikke rigtig efter. Jeg har haft så travlt. Så må jeg hellere gå ud og se. Hvad så med din kop kaffe? Ja, hvis du vil skænke den i stedet for kun at tale om det. Ja, og hvis du vil bekymre dig lidt mere om det, der har betydning i stedet for. Værsgo, drik den så. Tænk, jeg troede virkelig, vi havde fået lidt fred for marsvin. Bare for en gang skyld. Du er helt klar over, at det bliver din bryllupsdag i morgen, ikke? Jamen, det er hendes bryllup og ikke mit. Nu er der din datter. Ja, det siger du jo. Jamen, jeg må jo også tilbage igen, og det var jo slet ikke min mening at komme overhovedet. Men jeg tænkte bare, at jeg lige så godt kunne gå over. Ja, og så er jeg ordentligt kommet lidt og blive sammen selv. Åh nej, er hun syg? Nej, det er nok ingenting. Hun kom bare hjem fra skole ved middagstid, fordi hun har hovedpine. Men det er nok ophidselse over, så en af bittens brudepiger i morgen. Men jeg må da hellere komme tilbage, hvis hun nu savner mig. Nå, så venter altså de unge mænd lidt senere på dagen, Emma. Ja, jeg regner med, at de kommer ved 9:30-tiden. Jeg kan ikke have dem rende her til langt ud fra natten. Bim har brug for søvn og hvile, og det skal jeg sørge for, at hun får. Ja, det arme væsen. Ja, det bliver dog ikke mig, der i morgen nat, vel? Åh, altså, lad, hvad man nu går og siger. Hvor er forresten Bim hen? Ja, hun skulle have været tilbage nu. Hun er nede for sig på. Nå. Jamen, jeg må jo også... Rosa! Rosa! Ja, hvad er der? Rosa kan jo ikke varme mig lidt væk. Det er sket. Daisy har fået dem. Der er hele seks. Jeg må hellere gøre det, ikke, Emma? Ja, det falder i hvert fald ikke mig ind at gøre det. Hvis du vil, så gør det bare. Ja, ja, da. Men så overlader jeg dem til alle deres kvaler. Tak for kaffen. Farvel, farvel. Farvel, Rosa. Hvordan kvinder dog pjævrer. Nu skal jeg lukke op, Emma.
Jamen, der har vi jo selveste Merlin Monroe. Og Peter altså. Klar og dæk. Merle, kom i min arme. Peter. Kommer du, eller skal jeg fange dig? Nej, nej, nej. Peter, Ja, og det er jeg også. Jeg har ikke kysset en pige i 3 måneder. Så er du selv udenom det. Hvor er soveværelset? Nej, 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 hør nu, Peter, Peter! Ej, hør, hvordan kan du sove? Peter, vi svimmer! Det svimmel er værd. Svigermor! Svigermor, hvordan har du det? Gå væk med dig! Tag den der pas, stop rundt på Rosa. Det var bedre, så kan jeg komme til at give dig et kram. Så er det nok med alt det her. Ja, du er helt klar over, hvad du var lige ved at gøre nu. Nej, hvad var jeg ved at gøre? Du var lige ved at sætte dig på kransekagen. Du kunne have mast den helt flad. Nå, da. Jamen, hvordan har du det, svigermor? Ja, indtil du kom, havde jeg det udmærket. Så er det her selv et sted, hvor den ikke kunne komme noget til. Og var der så ikke noget med, at du skulle komme ud med noget mælk til Henry? Åh, jo, mælken. Søren satte jeg nu pæl. Jeg skulle slå dig ihjel! Det var en ulykkes tilfælde, Emma! Peter kom lige ind over! Hold du, Peter, ude for det her! Du gjorde det med vilje! Det er den pureste ondskab! Hvad er der i vejen? Det er ingenting, Peter. Ingenting? Nej, for dig er det ingenting! Det er jo ikke din skænd, der er blevet ødelagt, vel? Jamen, jeg forsikrer dig, jeg gjorde det ikke med vilje! Nej, selvfølgelig gjorde du ikke det her. Og hvis det endelig skal være, så... Så var det mig, der gjorde det. Var det dig? Ja, så kan du se, hvad du har gjort. Lave et stort hvidt mærke på mit bord. Og til der ingenting, og for øvrigt passer det meget godt til det andet år. Rosa! Rosa, hvor er den mælk, jeg bad dig varme? Peter! Hvornår er du kommet? Hvordan har du det, siger bare? Hvorfor gav du mig ikke besked om, at han var kommet, Emma? Dårlige nyheder kan så vel komme på nok. Nå ja, Peter. Det er i hvert fald rart at se dig igen, min dreng. Lad mig nu se. Ja, du ser jo godt ud. Masser af dejlig søluft, hva? Ja, det lader også til, at du har fået lidt blæse mere. Både fra den ene og den anden side. Nå ja. Jamen, jeg havde vidst, at du var kommet. Hvad for et tog kom du med? Jo, Hør Rosa, har vi ikke... Er der ikke en lille dråbe et eller andet? Nej! Peter, er du kommet alene? Var der ikke noget om, du ville tage din forlove med? Du gode, Kanusti. Kan hvad for noget? Kanusti, jeg havde fuldstændig glemt ham. Kanusti? Ja, er det hans navn? Ja, Kanusti. Er du Rosa? Altså, vi skal ikke have noget udlænding her i huset. Hvor er han? Han er ude i entréen. Da! Står han og bader rundt i mit nybrunede linoleum! Altså, Peter! Kan du huske, de kom ind med dig? Svigerfar og svigermor, det er din eneste ene, Kanusti. Glæder mig meget at se dem. Goddag, herr Kanusti. Ikke herr Kanusti. Kanusti er fornavnet. Ja, det var vel nok pudsigt. Ja, jeg har altså lidt svært ved at sige, hvor I er pussy, det er lidt. Ja, siger bare, han er lidt ønsket med indsyn til sig. Men hvis I gerne vil tale meget høfligt til mig, så er navnet herr Kanusti Mogensen. Men det vil naturligvis være mig nære, hvis det bare vil sige Kanusti for at gøre det kortere. Ja, Kanusti. Kom nu og hils fra svigerfar og svigermor. Og her har du Harald med stolthed, Tante Rosa. Peter! Det var meget tabt, Tante Rosa. Hør nu, kan nemlig, sæt det bare ned. Må vi ikke byde på en kop kaffe? Meget gerne. Den er altså ikke færdig endnu. I så tilfælde, det er jeg heller vel. Det interesserer dem for marsvin. For hvad? Marsvin. Et spor, og heller ikke for andre svin. Jeg har marsvin. Ja, så. Hvorfor det? For selskabs skyld. Det
Kan du stige ikke interesseret i at høre om din barn? Nå, jeg må i hvert fald ud og se til Daisy. Men lad nu som om, vi er hjemme. Ja, og hvor er Pim? Hvor befinder den fremtidige bro Peter Jensen så? Ja, jeg var begyndt at spekulere på, hvornår du bliver nedladet og kunne spørge efter hende. Hun er vores forsøger. Åh, elsker hun mig lige så meget, som hun altid har gjort? Hun elsker dig lige så meget, som det er ret og rimeligt. Hælder hun så til i morgen, tænker jeg i hvert fald. Ja, så er det nok med det der. Du behøver ikke at gøre dig nogen lejlighed. Vi skal ikke sove her. Skal vi ikke? Hvor skal vi sove? Vi skal bo inde med fru Kær. Hvorfor nu det, svigermor? Ja, for det første, fordi vi ikke har plads til jer. Vi skal også have Yvonne liggende med. Yvonne? Ja, Yvonne. Min niece, hun skal være Bittens brudpige. Nå, hende, hun er da vist helt rigtig. Ja, hun er min niece, hvis det er det, du mener. Ah, det var vist ikke helt det, han mente. Ah, der er også en anden grund til, at I ikke kan være. Jeg skal ikke have jer til at være her i morgen tiden. Og du vil våge på at komme til at se Bitten. Må jeg ikke se Bitten? Nej, ikke om morgenen. Ikke før du møder hende i kirken. Det betyder ulykke. Kan nu stige? Har jeg været ude på balladet? Jo. Bare fordi jeg gerne vil se Bitten? Nej. Hvad mener du med nej? Du sagde jo lige... Jeg sagde, at du er ude på balladet på den måde. På en anden. Hvad for en anden? Den forfærdelige svigermor. Mener hun er... hun er meget slem. Men det er jo heldigvis ikke hende, jeg skal giftes med. Nej, havde det været det, så havde jeg kvalt dig med mine egne venner. Det var blevet det, de kalder min ministre. Har sådan lidt på fornemmelsen, du ikke rigtig kan lide hende. Hun må være meget ok for at veje op mod hende. Det er helt til, du ser hende. Du falder for filmen som et søm. Svigermor! Svigermor, det ringer på døren, skal jeg... Nej, du skal ikke. Du bliver, hvor du er. Det sker nok. Du kan lige tage og flytte de der madrasser lidt. Madrasser? Nej, tante Emma. Hvordan har du det? Skulle tænke, jeg troede aldrig, men det er jo, jeg var nødt til at have. Har du 4 kroner? Nej, det har jeg ikke. Nå, da. Og du forlover, så er hun din helt alene. Peter! Da jeg påtog mig at være forlov, var det på en betingelse af, at jeg skulle have noget med nogle unge damer at gøre. Jeg har 10 til dem, og det er sult, så jeg anser jeg dem for at være. Jeg anede ikke, at faderen var kommet ind. Nå, hvem er så hvem? Det er mig, der er Peter Kongen, og det her, det er Kanusti. Og goddag. Jeg er blevet en smule forkølet, tror jeg. Vel, at du aldrig. Du har bare fået korte fødder. Kunne I to ikke i stedet for at stå der og brøvle? Så jeg kom med de 4 kroner. Var det ikke det, du skulle bruge? Jo, det var så dumt af mig. Jeg var nødt til at tage en taxa på stationen. Der var overhovedet ingen busser, og jeg kunne da ikke så godt gå, vel? 4 kroner? Jo, Kanusti, kan du ikke... Hvad for noget? 4 kroner, Kanusti. Jeg ved ikke rigtigt. Kom nu, Kanusti. Tusind tak. Nu skal de komme tilbage, ikke? Ja, det skal jeg nok huske. Du vil være så betale chaufføren, Tante Emma. Jo. Peter! Ja, nu skal jeg. Ja, jeg er forfærdelig ked af det, men jeg tror ikke, vi fik fat på deres navn. Det er der aldrig nogen, der gør. Mit navn, det er Kanusti. Jamen, det var da et yndigt navn. Peter er meget charmerende. Synes du ikke, Tante Emma? Jeg er sikker på, at han vil gøre Bitten meget lykkelig. Tror du? Nå, hvordan har din mor det? Jo, hun har det bedre. Meget bedre. Hun er naturligvis forfærdelig ked af, at hun ikke kan komme til brylluppet. Tante Emma, vil du have noget imod? Jo, altså, jeg trænger helt sindssygt til en kop kaffe. En kop? Oh. Nej, Tante Rose! Lille Yvonne! Hvor er du blevet voksen? Jamen, du må heller ikke glemme, det 4 år siden, du sidst så mig. Hvor var du en yndt lille pige dengang, søde lille Yvonne? Ja, vi forandrer os alle sammen. Du har sagt goddag til Peter og Kanasta, ikke? Jo, men hvor er Bitten og onkel Henrik? Bitten kommer lige om et øjeblik. Hun er bare hen og får sat sit hår op. Ja, din onkel er ude ved sin marsvin. Så vil jeg gå op og gøre mig lidt i stand. Jeg ser
yderst farlig. Ja, det gør du, min søde pige. Måske vil en af jer sidde og hjælpe. Nå, da. Jeg ved I hvad? I kunne også passe lidt bedre på. Jamen, vi er bare nysgerrige. Og skal du også giftes? Peter, hvad er det for noget, du siger? Kan nu sige, var ikke noget med, at du manglede et par bukser? Peter, kan du nok føre dig ordentligt? Du er så fuppet. De er fuldstændig respektable, Inge. Der var en næs. Åh, nu skal jeg... Goddag. Bitten? Åh, Bitten, min elskede. Ja, du er meget undskyld, at jeg afbryder, men... Hvordan har du det, Yvonne? Hvor er det dejligt at se dig, Bitten. Peter, må ikke heller, du skulle tage og præsentere mig? Nå jo, det er Kanusti, som jeg har fortalt om i alle mine breve. Kanusti Mogensen. Kanusti, det er Bitten. Glemmer mig at se det. Mor? Jeg er kommet tilbage. Åh, Bitten, jeg troede aldrig, du ville komme. Jamen, det ser ud til, at du har hygget dig, mens jeg var tilbage. Tæt på mor og mig, til jer begge. Med alle de bedste ønsker på jeres fremtidige lykke og alt det der. Tak skal du have, Yvonne. Tak skal du have. Skal vi lukke knap nu? Nej, I må hellere vente til ud af værelset. Vil de være så venlige? Ja, jo. Ja, vær venlig pænt af dem. Kan du stige? Bin, hvor dejligt at se dig. Bin, er du lykkelig? Kan nu sige, hvad er der rædselfuldt ved ham? Ja, der stod han og holdt på Yvonne, og du var ikke spor bedre. Jeg kan se værre. Gud, himmel må vide, hvad du havde gang i. Jamen, det hele var en stor misforståelse. Yvonnes lille puffer gik op, og det hele væltede. Ja, jeg bebrejder ikke Yvonne noget. Jeg er ikke mere end jer. Skal være mere end ualmindeligt dygtig for at få Kanusti med på noget som helst. Ja, men jeg bliver altså en smule bange, når jeg ser det til dig sådan, men så er det jo ikke helt med at spekulere på, om mor hun havde ret i det, hun sagde. Hvad sagde hun? Nå, bare det med, at jeg ved med at sige, at en sømand har en kæreste i hver havn. Det kan du da ikke tro, i hvert fald ikke på mig. Nej, men jeg har også gjort noget for ikke at gøre det, men når jeg så ser det til dig sådan som før, sådan, og så ovenkøbet dagen før brylluppet, så er det jo, man ikke kan være med at spekulere lidt, ikke? Jamen, måske vil du udmærke at komme ind i det øjeblik, jeg gjorde. Ja, hvis du havde ventet 5 minutter, så havde vi sikkert rullet splint og nøgne rundt på brylluppet. Nej, Peter, det var ikke så vildt. Nå, det må jeg sige. Det tegner jo godt, hva'? Hvad er det, jeg altid har sagt? Hvis han får mig til at græde inden brylluppet, hvordan tror du så ikke, det ligger, når jeg har været gift i 5 år? Jamen, det er bare en lille misforståelse. Ha! En misforståelse? Om hvad, må jeg spørge? Det var ikke noget, mor. I hvert fald ikke noget, du skal bekymre dig om. Nå, vil du dermed antyde, at min egen datters lykke ikke kommer mig ved? Jamen, hvis du bare vil lade os være alene, bare 2 minutter. I kan ordne jeres besværligheder, hvornår det skal være. Men nu skal vi have dækket bord. Og når vi alle sammen er samlet, kan vi lige så godt se at flænge kaffe overstået. Rosa! Hvor er Yvonne? Ja, hun er ovenpå. Og hvor er din ven? Han er gået op med en. Hvad er han? Jamen, jeg mener, han er gået op med kufferterne til hende. Bitten, gå op og se efter Yvonne. Bitten! Ja, okay. Bitten, skal jeg åbne pakken? Ja, gør det. Hvad er det, du har her? Åh, det er bare en lille gave fra Yvonne og hendes mor. Lad mig få den, så skal jeg åbne den. Nej, det behøver du ikke, Svier. Nå, den der nydelig, synes du ikke, Rosa? Åh, jo. Hvor er den smuk? Er den ikke, Peter? Jo, den er flot. Nå, vi sætter den her ind til Bitten har set den. Så kan den komme ind til de andre gaver.
Så det der med ud i køkkenet, og så gå ud og sige til Henry, at han godt kan forlade sin vidunderlige marsvin et øjeblik og komme herind. Halløj, svigerfar. Der er ikke noget vejen med det. Nej, der er ikke noget vejen. Det var godt. Hør, kaffen kommer om et øjeblik. Er du nervøs, Peter? Nervøs? Ja, men det er der med i morgen. Nej, jeg er til. Hvordan har dine marsvin det, svigerfar? Hvad? Marsvin? Jo tak, de har det fint, Peter. Ja, du kan komme over og se dem, når vi har drukket kaffe. Jeg er lige renset ud hos dem. Det vil jeg mægtig gerne. Ja, nå, jeg må hellere smutte ovenpå og vaske mig lidt. Henry, sagde jeg ikke til dig, du skulle gå op og vaske dig? Jeg skulle lige til det. Vil du være så venlig at tage din jakke og hænge den, hvor den hører til først? Kaffen kommer om et øjeblik. Hej, skat. Hej, skat. Ja, de behøver ikke at flytte dem. Kan du huske det? Det var rigtigt denne gang, ikke? Jo. Jeg kan godt lide det, selvom det ikke er nemt at huske. I må altså undskylde, at jeg snadrede lidt før, men... Det var da ikke noget. Jeg kan altså godt forstå, at I gør nogle straks fald på dem. Hvad? Ja, hun elsker jo fynboer. Hun er i hvert fald fælde for dem. Selvom jeg har advaret hende. Advaret? Om hvad? Ja, med hensyn til dem. Det er altid de rolige og stilfærdige, der laver mest ballade. Jeg har i hvert fald aldrig lavet blå ballade i hele mit liv. Så er det også på høj tid, du prøver at begynde. Kom så alle sammen, sæt jer ned. Henry, Yvonne, kom ned, der er kaffe. Ja, lad os se. Jo. Peter, du kan sætte dig dernede, og Kaukasus ved siden af. Bitte, du kan sidde her, hvor du plejer at sidde. Jeg bruger med. Nej, du får masser af tid til at flette fingre efter i morgen. Yvonne? Og glæd sig til at flere ruse og flere tude i det år. Tak, politikere. Hvad er du lavet til? Sæt bare kære kunde. Skal selskabet holdes her i morgen? Det sagde Bitten, så det mig. Nej, der skal alt for mange med. Vi holder det nede i logen. Kommer der mange af din familie, Peter? Nej, ikke en eneste. Ja, lige med undtagelse af Kanusti. Ja, forstår. Peter har sådan set ikke nogen forældre. Vel, Peter? Det er helt rigtigt. Ikke en eneste. Hvad er der nu i vejen med dig? Ja, det må du undskylde, Anna, men jeg kom til at tænke på, at Peter slet ikke forældre havde, og der slet ikke kommer nogen til brylluppet. Det skal du ikke være ked af på mine vegne. Jeg klarer mig nok. Bare du er der. Tante Rosa kommer ikke, Peter. Kommer hun ikke? Nej, du står. Skal vi ikke lade være med at snakke mere om det nu? Ræk kasmier og mere kage. Jeg sagde, at vi ikke skulle snakke mere om det. Hvad er der noget sukker til kaffe? Ja, det kan du, Yvonne. Og I to, I skal bare sidde ganske stille og ikke være i vejen. Svigermor, vi havde faktisk tænkt os at gå lidt ud. Hvad har I? Ja, og vi havde tænkt os at spørge svigerfar, om han gik med. Gå ud? Hvorhen?
Ja, altså, der var to gutter fra skibet, som bor her i byen. De var med i samme tog som os, og så er det tænkt os at mødes med dem nede på kroen. Vi er tilbage klokken 8. Nej. Ja. Peter, jamen, hvad? Jamen, ja. Jeg kan naturligvis gøre, som I vil. Men jeg synes nu alligevel, det er synd, når man aftenen før sit bryllup ikke tænker på andet end at drikke. Jamen, det så meget det der med at drikke. Det er mere det er rart at se gutterne igen. Og for øvrigt har vi tilbage ved 9:30. Jamen, når det endelig skal det her, så er der også deres... Ja, den sidste dag, han kan nyde sin frihed. Mere eller mindre. Sådan som du siger det, skulle man næsten tro, han skulle i fængsel. Ja. Han skal prise sig lykkelig, hvis han bare får et lige så rart ægteskab, som du har haft det. Jeg håber bare, at han viser bitten lidt mere hensyn, end du nogensinde har vist mig. Skal vi nu ikke lade være med at snakke om det igen, hva'? Du har fortalt mig, hvor lykkelig jeg var. Praktisk talt for den dag, vi blev gift. Og hvis du synes det, så tager jeg gerne dit ord for det. Lad os nu ikke skændes med den skyld. Jamen, hvad er der? Jeg tænker bare, hvad er det egentlig, vi bliver hjemme? Ja, du har ikke tid til at tage os af os. Jamen, det er der ingen af jer, der har. Men det er ikke min fejl. Nej, det siger jeg heller ikke. Jeg beskylder ikke nogen for nogen. Jeg kan bare ikke se, hvorfor. Hvis du vidste, hvor meget der er, vi skal have lavet inden i morgen. Ja, og hvis jeg kan hjælpe med noget som helst, så bliver jeg gerne hjemme. Nej, Peter, det er slet ikke det slags ting, du kan gøre. Men hvorfor i himlen snart, så ikke bare lade Kanusti og svigerfar jeg ikke gå, mens I gør det? Nu er det jo ikke, fordi jeg skal blande mig. Så lad være med det! Vi bryder sig naturligvis ikke op, at du skal ud og drikke dig fuld i samme minut, du er kommet. Jeg har i hvert fald aldrig været fuld i hele mit liv. Mor, jeg har aldrig sagt noget om, at de drak sig fuld. Det er bare det. Af hvad? Jamen, jeg mener bare, du skulle blive hjemme, det er det hele. Hvis Kanusti har lyst til at gå, så... Ja, det er jeg nødt til. Jeg har også aftalt med, at jeg kommer. Ja, Peter, hvad skal vi gøre? Du synes det bedst, men jeg skal... Altså, hvis han har fortroet og fornuft i kroppen, så gør han det også. Du tiger stille! Du har allerede sagt mere end nok. Og jeg kan sige dig en ting, hvad enten Peter går alene, så går du ikke med. Må jeg få? Godt, kaffe til at tage med mig. Spiden, går du hen og drik din kaffe. Tak, jeg skal ikke bage mere. Hvad er det nu? Nej, Peter, jeg bryder mig ikke om at høre mere. Jeg har mit eget syn på den sag. Mere er der ikke at sige, det, du har lyst til at gå, så gå. Du skal ikke tale sådan til ham. Det er bare at give efter. Du har aldrig tænkt, at der er holdt din mund. Da er bare det! Bitten, min elskede, kom hen og sæt dig ned. Bitten, gå hen og sæt dig ned. Må jeg måtte få en kop kaffe til at tage med mig? Hvad gør du så, Peter? Har du bestemt dig, eller hvad? Ja. Jeg har bestemt mig til at drikke min kaffe. Altså, min dreng, hvis du har bare lidt fornuft tilbage i kroppen, så gør du i hvert fald, hvad du har lyst til. Du skal ikke gøre den fejltagelse, jeg gjorde, hvis du da ellers vil have et sjæleliv for dig selv. Henry Middelbog! Jeg går ud til marsvinene! Enten så kommer du tilbage nu her i dag, det høje marsvinene!